Theodor. Hvad med Theodor? Theodor? Ja, det er, Theodor. Det er et ældre navn, ikke? Ja. Kan du ikke huske det, for dengang du var ung af? Ja, hvad er det? Det er Theodor. Jo. Ja. Ja, godt. De kommer jo frem igen, de ældre navne, ikke også? Nej. Ja, hold øje med, hvad du laver da. Hvad hedder han? Theodor. Ja. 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 Han er for øje på de briller, tror jeg. Nej. Ja, det går hurtigt. Ja. Ja. Så lige pludselig er de bare store. Theodor. Man skal bare spørge dem på 1, 2, 3, så er de der. Ja. Skal du også have mod? Hej. Ja, det. Du er ligesom, når vi har en dejlig hund. Ja. Ej, ja. Jeg var Ja, det var, du sagde, at du synes, det var bedre.